Livet er skønt og hårdt. Vi har alle sammen noget, vi kæmper med. Frygten for at fejle. Frygten for, hvad folk tænker om os. Kontrollerende adfærd. Lavt selvværd eller behov for anerkendelse. Vi lyver. Vi er stolte. Vi er bange for at blive afvist. Nogle af os drikker mere, end vi egentlig gerne vil. Nogle af os spiser for lidt. Nogle af os spiser for meget. Nogle af os spiser det forkerte. Og nogle tænker mere på mad, end de overhovedet har lyst til. Nogle klikker på links, der aldrig rigtig tilfredsstiller. Men som vi alligevel vender tilbage til. Igen og igen. Listen er lang. Livet er skønt. Men også rigtig besværligt. Trinkurser er designet til at bryde dårlige vaner. Baseret på den anerkendte 12-trinsproces anvender trinkurser bibelske principper for at tage imod Guds hjælp til at overvinde usund adfærd og erstatte den med en bedre måde at leve på. Tusinder har allerede deltaget. Introduktionen er gratis, og du kan tilmelde dig via Trinkursers hjemmeside.